Det her, det er min YouTube-kanal. Jeg hedder Ditte Louise. Jeg er 30 år gammel. Jeg er en ret almindelig kvinde. Eller hvad definerer man i ret almindelig? På den her kanal, der kan du følge mig. Du kan følge min hund, mit liv. Og du kan følge mit nye website, der kommer til at hedde Watch Me Too. Hvor at jeg kommer til at sidde og blogge. Og at jeg håber, at der er en masse andre, der kommer til at sidde og blogge inde på mit site. Mit budskab på den her kanal er at stå ved, hvem du er. Watch Me Too bliver et site, hvor at, man kan blive blogger. Og man kan komme ind og følge mig. Jeg står inde, hvem jeg er. Jeg har været det, man kalder en karrierekvinde. Hvis du definerer i at skulle have et godt job med en god betaling. Jeg kan godt lide at gøre en forskel. Jeg kan godt lide at gå ind og give andre folk et andet synspunkt på det, de ser nu og her. Ligesom på det billede, du kigger på et fotoshoot, så ser du ikke tingene bagved. Og det er det, jeg gerne vil give et indblik i. At der er ikke noget, der hedder perfekt eller ikke perfekt. Fordi vi er, som vi er. Og det skal vi bare udnytte. Hvorfor er vi her i dag? Jeg har taget jer med på det her fotoshoot i dag. Så I kan se bagom scenen og foran kameraet. I kommer til at kunne se det færdige resultat. I kommer også til at kunne se behind the scenes. Og det er det, jeg synes, der er lidt sjovt. Fordi at os kvinder, og ikke for den sags skyld mand, vi går ind og kigger på det, der er perfekt. Og hvad er perfekt og ikke perfekt? Fordi når du ser et billede foran dig, eller du ser en film, så fremstår det som noget rigtig fint. Og det kan også være super sjovt at lave. Ingen tvivl om det. Det kræver også ved og tårer i gang med den. Og nogle gange så falder man lidt, hvis det er, at hunden trækker for meget. Og det er jeg gerne vil vise lidt i det her indklip. Grunden til, at vi har lavet det her fotoshoot i dag, det er, fordi vi skal brande det nye site, som hedder Watch Me Too. Og så har jeg taget jer lidt med bag i. Så I kan se lidt, hvordan det foregår i at skulle kunne oprette det her site. Kom i gang med den her kanal. Følge mig. Se om det kan lade sig gøre. Og hvis man tror på noget, at det kan lade sig gøre og følge ud i livet. For det er jeg helt sikker på, at det godt kan. Så boys and girls, hvis I synes, at jeg er spændende. Jeg er sjov, måske lidt tosset. Det er jeg i hvert fald. Meget af det bliver klippet fra, vi griner for meget og sådan noget, så nu er det den seriøse del. Hvis I synes, jeg er lidt spændende at holde øje med, så synes jeg, I skal prøve at kigge lidt mere med på den her kanal, for der kommer helt sikkert mere. Og ellers så kan I følge mig ind på bloggen på Watch Me Too, og måske en masse andre, som også kommer ind og kigger, og alle er selvfølgelig velkommen. I dag var et fotoshoot, som havner måske faktisk lidt uventet. Og hvorfor gjorde det? Det var fordi, at man skal altid være forberedt, når man havner, eller når man skal til et fotoshoot. Og jeg havde taget i Silvan for at købe ens kæder til min hunde. Og går selvfølgelig op, fordi at jeg ikke virker som den her dumme pige. Jeg har faktisk lyst hår. Så jeg går selvfølgelig op og spørger medarbejder om, at jeg har købt den her kæde. Og jeg har også fået købt en tank for en her, hvad der er forberedt. Om den kan klippe den her klippe kæden over. Kan den selvfølgelig også stå medarbejderen. Så da jeg kommer ned til holdet hernede og skal have taget alle de her billeder og filmes, så griner de altså med mig, fordi at den klipper, jeg har taget med, den overhovedet ikke kan klippe kæden over. Så vi havner faktisk, vi må ud. Problemet er, at vi må simpelthen ud og finde. Vi skal løse problemer. Og første hit, vi tager i Hjem og Fix. Vi er altså helt stille. Vi er helt nybegynder her. Kan vi lige blive enige om, at vi står foran Hjem og Fix nu? Ja. Ikke? Okay. Og du har tænkt dig at gå ind og købe en tank. Og så ser vi, hvornår vi får ballade, hvis vi ser det her. Fordi det er jo meget frækt med sådan lidt håndværkerfint, ikke? Er den gået ind? Ja, ja. Nå, han er ind. Han er faktisk gået ind på. Det var næsten op til sådan en reklame. Nu tror jeg ikke, det er det løgnet. Du skal se palmen. Jeg er håndværket tvivl. Jeg kan godt lide, at hun er så iskold som bare.
Lige når madbrænder kommer gående. Du maksimerer også bare chancen for dig. Du drøg ned på fuld gardamme. Må vi ikke det? Vi må mig i filmen. Jeg har stået location her. Det er sådan en dag i hendes liv. Ja. Tænk. Så det må jeg ikke rigtig meget med hende. Okay, men det er vi ked af. Vi må vel godt gøre det udenfor, ikke? Jo, jo. Okay. Stærk. Og I heller ikke kunne hjælpe os, men det er ikke for at sige noget negativt om butikken. Nu vil vi bare sige, nu har vi været herinde, så kunne vi lige så vise noget positivt og noget flot. Og så er det nok, at der var en kvinde, men de andre mænd, de er jo ikke bange for at kigge på sådan noget her, vel? Nej. Der bliver vi smidt ud. Der får vi ikke lov til at være med mig i filmen i en offentlig sted. Og vi følger jo selvfølgelig reglerne, så vi går selvfølgelig ind. Men vi havner så i Stark, fordi man opgiver selvfølgelig ikke, når man er en power woman. Så fortsætter man. Så vi kørte hen til konkurrenten Stark, og de ville rigtig gerne samarbejde. Vi fik også købt en stor boldsaks, som vi kunne få klippet min kæde op fra Silvan, som også smidt mig. så i Stark, der fik vi simpelthen lov til at tage nogle billeder, og vi fik lov til at købe vores værktøj. Og så synes det jo, det var meget sjovt til også, så lige kunne sende noget videre til drengen. Så den søde dame, som jeg kaldte hende, hun kom der også lige hen og tog på billeder af mig. Og så fik simpelthen den videre til drengen over på trælasken. Så det var egentlig en meget sjov dag. Noget, der kan være forberedt, så bliver lige pludselig meget uforberedt. Det er lige mig. Jeg gad godt på Grækenland, hvor man bare kunne leve ud til Sigi. Det er mega sjovt. Vi skal ikke helt tosset med os. Lige se den, mand. Øj, kæft. Hvad er der nogen, der kendt der? Ja. Egon. Du skulle bare varmes lidt op, så ville hun gerne have noget mere champagne. Ja, ja.